Og elektricitet har vi. Der har vi vindmøllen her, som vi kan bruge fra. Sådan. Den skal vi have connectet med. Det er den allerede. Godt. Og sådan der. Connecter vi lige dem her. Så. Perfekt. Glemmer jeg lige at gøre det her. Det gør jeg lige nu. Sådan. Prøv lige at se, hvor pænt det bliver. Så kører vi. Vi skal nok skrue lidt op for elektriciteten. Måske. Det er ikke klaret endnu. The city provides smoking. Åh, smoking detectors igen. Lad nu være. Jeg har set det. Prøv at se. Det boomer allerede vores kvarter her. Åh. Boomtown. Det var det, jeg sagde. Det boomer allerede. Boomtown. Fuck, hvor godt timet. Nu, har vi nye areas igen, og vi kan lave transport. Så vi kan lave det der bus, jeg snakkede om. Nej, det her bus. Desværre så er det sådan, at desværre så er det sådan, at det koster 30.000, det med bus. Så vi kan ikke gøre det endnu. Jeg kan lige kigge på det her, prøv at se. 30.000 koster det, og det har vi. Jo, det har vi sgu. Men så nær som jeg er, og så nær som jeg altid har været, også i virkeligheden, så har jeg ikke lige lyst til at bruge 30.000 ud af vores 43.000 på en busstation. Så det venter jeg lidt med. Jeg prioriterer lige lidt andet, eller lidt anderledes her i starten. Som så ikke er starten mere, vi har spillet i et stykke tid nu. Prøv lige at justere lidt, fordi jeg har prøvet fornemt, at det kan være, det er nok. Jeg prøver lidt. 114 står den på. Sætter den op til 119, og den her sætter vi op til 127. Det er ikke særlig meget, men det er heller ikke særlig meget, man behøver at justere. Normalvis. Prøv lige at gå ind i den igen. Skrald, den sætter vi lige op til 114. Så folk kan få tømt deres beskidte skraldespande. Men ellers så ser det jo meget hyggeligt ud. Altså, de klager ikke over noget overhovedet. De har klaget lidt over kriminaliteten, men det er ligesom gået væk igen. Bygninger, der leveler op og alt muligt, det er jo pissehamrende godt. Det der smoke detector, altså. Lad nu være. Hvis vi lige prøver at kigge lidt på, på nogle af de ting herhenne. Okay, vores borgere er glade. Glade, glade, glade. Fantastisk. Trafikken, den ser rigtig god ud. Rigtig sund ud. Vi har ligesom sådan en hovedgade hernede. Så det er jo egentlig fint nok. Og hvad ellers? Vi har det her, der forurener, men det er ikke rigtig noget, jeg kan gøre så meget ved. I hvert fald lige nu. Kan I se lortevandet her? Lorten, der, eller lortet, der bliver sprudtet ud i vandet. Hvad ellers? Sygehus, det kan vi jo egentlig også godt begynde at lave hernede i vores nye områder. Nu har jeg jo kraftedeme dækket det hele til hernede. Hvordan ikke vi har plads til et sygehus? Eller sådan en medical clinic. Skal vi sætte det? Ej, vi venter. Vi sparer lige de 10.000. Men vi skal også have en cemetery. Cemetery, kommer jeg i tanke om. Det er en gravplads. Og den gravplads, den kan jo også forurene. Så hvis vi nu lige sætter en vej sådan der. Og så lige sætter den der cemetery. Kan vi ikke sætte? Hvorfor? Sådan der. Lægger den der. Så er folk glade for, at de kan begrave deres gamle mennesker. Regner jeg med, det er. Så vi prøver at starte tiden igen, og bare lade tiden gå. No more urns on the map. The new cemetery is open. Open for business. Hov, den mangler vand. Jeg har helt glemt at give den vand. Det er ikke godt. Man kan se, jeg glemmer nogle gange nogle af tingene. Jeg må hellere give den noget vand. Sådan. Elektricitet, det får den. Så det er fint, at vores
Så vi kan se vores, hvad det hedder, ting hernede, de er meget sådan level. Så det hele virker jo egentlig godt nok. Så vi prøver at køre, og bare lade det køre i et par dage. Og se, hvad der så sker. Nu er der igen efterspørgseler efter, at vi udvider endnu mere. Som vi kan se her, den er gået lidt opad, den grønne her. Så jeg synes, vi skal have lavet noget mere. Og vores penis, den får en lang rod efterhånden. Synes jeg selv. Men nu kan vi jo egentlig bare udvide her. Det burde jo være nemt nok. Så hvis vi bare kører lige ud. Det tror jeg egentlig er fint nok. Altså så ser det jo meget enkelt ud. Eller meget lige ud hedder det. Hvis man kan sige det på den måde. Så kører vi også ud til den her side. Og sådan. Vi laver en her også. Og så laver vi sådan en. Nej, vi skal have en større bue, for at vi kan gøre det. Det venter vi med at lave sådan noget buede noget. Så vi sætter nogle hus herned. Dang, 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 dang. Og penslen, fordi jeg skal lige have slettet de sidste hus her. Så jeg kan udvide, og så jeg ikke bliver nødt til at slette hus. For det havde jeg at gøre. Når jeg vand af elektricitet, det er jo godt, du lige husker dig selv på det, Steffen. Sådan der. Sådan. Og sådan. Det er sgu fint nok. Og elektricitet gør vi sådan der. Sådan. Ej, det kommer til at være godt, det her. Vi får snart lavet sådan en gigantisk storby. Okay, prøv at køre videre. Og så se om den falder hernede. Det gør den lige så stille falder. Og så skal vi også snart lave det der med bussen. Fordi at det gjorde jeg i min anden verden, og det hjalp rigtig, rigtig meget. Folk blev simpelthen så glade, når jeg lavede sådan et bussystem. Så det koster 30.000, det er vildt dyr. Men det er altså også det værd. Hey, prøv at se, det er faktisk en lille bakke. Det går op her. Fuck, hvor nice. Det boomer! I kan se, vores tissemand, den er ved at blive ret så lang. Det er fandme flot. Vi skal snart egentlig have udvidet vores map, selvom det er ret dyrt. Så når vi kommer hernede af, så går vi nok til til den her side og opad. Se lige, hvad der står her. Hot mutations detected at 10% of people. Hold nu kæft, det er sådan en ligegyldig tweet. The city provides smoking detected. Hold nu kæft, men de smoking detectors er nebel. Det er fint. Så hvis vi lige kigger på det her fire safety. Det ser jo ikke særlig godt ud. Der er meget her, der er rødt. Så er vores nye område. Så hvis vi skulle sætte en fire station. Hvad hedder det? Firehouse. Så skulle vi jo næsten gøre det her af. At vi gør det her på den her side. Så hvad med her? Det her, det synes jeg, det bliver for langt nede. Gør det ikke? For langt nede. Altså den går jo egentlig dernede til. Prøv at se den grønne streg. Den går hernede til. Men der er stadigvæk det deromme. Industrien, den er bare sådan fuldstændig fucket, hvis der går ild i noget. Det er ikke godt. Okay, vi sætter en fire station her. Prøv at se, lige glade mennesker. Fantastisk. Okay, der er et de mangler elektricitet nu. Så må vi jo sætte det op. Not enough electricity. Det havde jeg også lige glemt at justere. Det klæder de også over heroppe. Så må vi jo sætte det op, inden vi lige starter igen. Den står på 127%. Så sætter vi den op på 133. Prøver vi at gøre. Det kan også godt være, at vi skal sætte vandet lidt op. Det her, det må man sådan justere efterhånden. Sådan der. Vi prøver at trykke play. Så se, hvad folk siger. Nu forsvandt den i hvert fald hernede, den der med elektricitet. Kom herop. Det forsvandt også herop. Godt. Det er jo perfekt.
Hvad klager de over her? Klager over et eller andet. Not enough educated workers. Nå, jamen så må vi jo også få sat sådan et, hvad hedder det, high school. 24.000. Okay, jeg prioriterer sådan en high school her højere, end jeg prioriterer det der med busstationen. Så vi skal altså lave en high school. Jeg ved ikke lige hvor. Prøv lidt. Lad være, gå væk. High school, sådan der. Prøv at se, nu siger den det her med bus services, new services. Den vil gerne have, at jeg laver sådan en bus. Men nu bruger jeg lige en masse penge på det her, så må det andet vente. Så hvis vi sætter den her, så vi ødelægger godt nok en masse hus ved det. Ja, jeg får en idé. Vi får den til. Vi laver en vej herind. Derind. Sådan. Perfekt. Og så sætter vi den high school der. Right, så bliver folk glade. Der. Det er ligesom om, der er slet ikke plads nok. For helvede. Sætter den der. Se alle de glade mennesker. Yeah. Nu har jeg bare ikke særlig mange penge. Lige præcis 9.999. Så vi må vente lidt med den her busstation. Og bare lade dagene gå. Hov, nu har jeg lige været glemt igen. Okay, elektricitet er der nok af derinde. Men hvad med vand? Det har vi ikke derinde. Så vi finder lige en vandkilde. Og gør sådan der. Så gør jeg lige sådan her. Sådan den på der. Og laver lidt industri her. Eller ikke industri, hvad det hedder, butikker. Her. Godt. Det er perfekt. Synes jeg selv. Så vi trykker play og lader tiden gå. The importance of schooling seems to have reached the local government. Det er nemlig rigtigt. Så må vi jo bare vente på. Hov, nu mangler de strøm deroppe igen. Shit. Power to the people. Jeg ved det godt. Skru op igen. Okay, hvad står den på nu? 133, så sætter vi den op på 143. Og vand tager vi fra 121 op til 128. Trykker vi play, så må vi se, om det klager. Eller om det går væk. Det går væk. Godt. Nej, de klager stadigvæk. Sådan. Nå, hvad? Vi kan da ikke bare klage, og så gå væk med at klage, og så klage igen. De klager stadigvæk over strøm. Så, nu gik det væk. Kommer det igen? Ja, det gør. For helvede. Så må vi jo sætte strømmen endnu højere op. Fra 143 op til 148. Huha. Det ser sgu ud som om, vi skal snart lave et coal plant igen. Så vi kan levere mere strøm. Ja, det er altså ikke godt det her. Det bliver folk irriteret over i længden. Begynder folk snart at klage. It melts in the rain fully. Åh, nu kæft. Det mangler altså strøm. Vi prøver lige en sidste gang at sætte det op på det sidste vi kan, 150. Og hvis det ikke er nok, som jeg ikke tror det er, så må vi jo abandon building. Så må vi jo lave et nyt coal plant. Det var ikke nok. Så må vi lave et nyt coal plant. Og det sætter vi hernede på den anden side af, hvad det hedder, gravstedet. Så det kan vi ikke lave. Vi har simpelthen ikke nok penge til det. Så er vi jo nødt til at lade tiden gå. Der er ikke så meget vi kan gøre. Fuck man, de mangler strøm. Altså vi kunne, jeg kunne jo sætte nogle vindmøller op. Men det er bare kul, det virker meget bedre i længden. Der er sådan en abandoned building. Det tror jeg lige, vi fjerner. Man. Så kan de komme og bygge. Igen. Stadigvæk ikke råd til den, vel? Fanden var den henne? Der.
No, hvad koster den? 19.000, jeg har 14. Vi bliver bare nødt til at gå et par dage uden at der er strøm hernede. Og hvor mere herop. Det er vi nødt til. Desværre. Indtil da vi har tjent de der 19.000, altså ja, vi har kunnet selvfølgelig også lave et lån. Men problemet er, det har jeg ikke rigtig lyst til. Men jo mere elektricitet og sådan noget, vi mangler, jo flere abandoned buildings kommer der, tror jeg. Men den her, den er også. Fjern sig. Lige se om ikke vi snart har nok penge. Det har vi nu. Godt, så stopper vi tiden. Så laver vi nyt kul. Og hvis der er vi så stadigvæk mangler penge, så bliver vi jo nødt til at låne. Vi skulle næsten have lavet noget vej. Bare for at det ikke forurener alt for meget. Ej shit, nu har vi ikke råd igen. Fuck. Så må vi lige vende et par sekunder. Er blackout igen? Ja, undskyld. Jeg skal nok lave det snart. Okay, sådan der. Nu har vi rød. Åh, pause. Fuck, jeg bliver frustreret af det her. Sådan. Og så sætter vi den. Der. Sådan. Så har vi 1.200 kroner. Eller dollars. Eller hvad det er. Penge. Sådan, så kan vi godt sætte elektriciteten lidt ned igen, fordi nu har vi jo fået en masse ny elektricitet ved hjælp af det nye kraftværk. Så vi starter tiden igen, så må vi håbe, at de får strøm her. Yay! Juppi, hvad med herop? Yep, strøm! Power to the people! Der var en forladt bygning hernede. Den må vi hellere lige fjerne. Sådan der. Og så skal jeg se, var der noget vi ellers skulle lave med hensyn til policies. Vi kunne også faktisk komme i tanke om at sætte skatten lidt mere op. Har vi fået nogle nye her? Recycling, den tager vi også på. Recycling, så vi går ind for genbrug. Den tager vi også lige på. Og så så laver vi noget mere. Folk, de skal betale noget mere skat. Lige nu står den på 11%. Hvis vi sætter den lige så stille op på 12. Det var ikke 12. Der. Sætter vi den op til 12. Sætter den op til 11. Prøver vi at gøre. Så må vi se om de klager. Hvis de begynder at klage, så er det bare ned med skatten igen. Det ser ikke ud til indtil videre at de klager. Men lad os nu prøve at give det lidt tid. Lad os nu prøve at give det lidt tid. Nu tjener vi i hvert fald hurtigt penge igen. Og det kan jeg godt lide. Det er jeg glad for. Hov, prøv lige vent. Vi har sgu da glemt egentlig at give noget strøm til vores powerplant. Nå, det er der alligevel. Okay, godt. Godt. Og så med vand. Det må vi heller lige tage derned. Sådan. Og der var noget mere industri, det vil jeg lave her. Lige ved siden af kirkegården. Sådan. Det skal det nok blive lavet for. Ej, ikke lige ved siden af kirkegården. Sådan der, vi tager det væk der. Godt. Jeg ved ikke, om det gør nogen forskel, men... Ja, ja. Nu kan du se, de vil gerne have flere arbejdspladser. Og de vil også gerne have flere mennesker i byen. Så det må vi jo også gøre. Nu prøver vi lige at se The City Provider. Og smuk detektor, så nu kæft med det. Smuk detektor. Jeg er ligeglad med jer. Vi prøver lige at tjene nogle flere penge. Og når det er, vi har gjort det, jamen så udvider vi noget mere hernede. Og så tror jeg, vi går ned her. Eller også går vi op. Ej, nej, jeg tror, vi går op ad her. Så har vi plads til en masse, uden at vi skal udvide. Prøv at se, der er en flyver. Hov, der var en flyver. Der. Whee. Okay. Det ser ud til, ellers er folk, de er meget glade. De klager ikke over noget i hvert fald. Så lige prøv at kigge her. Prøv at se.
De skulle da sindssygt glade folk.